I den her video, der vil jeg vise, hvordan man strikker masker op langs sådan en skråkant her. Altså en kant, hvor vi har nogle udtagninger liggende. Det kunne for eksempel være i en halskant, vi havde sådan et stykke her, eller for eksempel i et ærmegab. Jeg har lavet 2 forskellige prøver her til at vise det på, fordi nogle gange så er det jo lidt forskelligt, hvor vores udtagninger ligger henne. På denne her, der har jeg udtagninger på hver anden pind, og det har jeg altså efter den første maske, så jeg har strikket en maske og lavet en udtagning. Så har jeg en pind, hvor der ikke er udtagninger, og igen strikket en maske og lavet en udtagning. På denne her, der har jeg også udtagninger på hver anden pind, men her der har jeg altså strikket 3 masker og lavet min udtagning. Så det giver altså sådan en linje ned her langs kanten på mit arbejde, og min udtagning ligger først herinde. Jeg kommer til at starte med den lille prøve, jeg har her, som er den, hvor udtagningerne ligger efter 3 masker. Jeg har altså ikke nogen udtagninger herude langs kanten, der forvirrer mit maskebillede, når jeg skal strikke masker op. Når jeg strikker masker op, så gør jeg det typisk mellem min kantmaske, som ligger her, hvis vi lige kigger der, og min anden maske, som er den, der ligger her. Så jeg vil altså gå ind her, og hvis jeg lige sætter min pind ind, så kan vi se, hvis vi kigger over her, at der er 2 tråde, som altså er min kantmaske. Jeg kommer til at strikke en maske op per maske herned igennem, og hvis du sidder med en opskrift med en anderledes opsamlingsfrekvens, så skal du selvfølgelig følge det. Men jeg starter altså herop. Jeg har lige noget kant her på min lille prøve, men jeg starter i mit glatstrik. Og går ind her, og vi kan lige tjekke, at vi er i den rigtige række. Vi vil løfte ud og se, at jeg har de 2 tråde, som altså er min kantmaske, og jeg er, hvor jeg gerne vil være. Så tager jeg garnet med igennem, og så følger jeg bare rækken ned her, maske for maske. Så nu har jeg altså lige været i den, der ligger her. Den næste, den ligger her. Og den næste ligger her. Og jeg har en her. Og sådan kan jeg altså bare følge maske for maske ned her. Hvis du arbejder med en opsamlingsfrekvens, det kunne for eksempel være, at der stod i din opskrift, at du skulle strikke 3 masker op per 4 masker, så skal du altså i gang med at tælle samtidig med, at du strikker de her masker op. Så hvis vi siger, at jeg skulle strikke op i 3 masker per 4 masker, så vil jeg altså sige 1 og 2 og 3. Og den fjerde, altså den, der ligger her, vil jeg springe over og gå videre til den næste, den, der ligger her, og igen sige 1 og 2 og 3. Spring den fjerde over, altså den, der ligger her, og hop videre til denne her. På den anden prøve, altså her, hvor at jeg har strikket en maske og lavet en linkeudtagning, der kan det godt lige være lidt sværere at se, hvor de her masker skal strikkes op henne. Og det er simpelthen fordi, at på hver anden pind, der har jeg løftet linken op og strikket en udtagning, der hvor jeg egentlig også gerne vil strikke en maske op. Men hvis vi starter her oppe, hvor mit glatstrik starter, og går ind her, og jeg tjekker, at jeg er det rigtige sted ved at se, at jeg har 2 tråde her, altså min kantmaske, så ved jeg, at det her det er en pind, hvor jeg ikke har lavet en udtagning. Og hvis jeg så kigger videre her, så kan jeg se, at der ligger sådan en lille sjov en her. I kan se, at der kommer en ny maske op her. Så her, der har jeg altså løftet linken og lavet en udtagning, så vi skal altså ind i den her lille bitte en her, der er lidt stram, fordi at vi har lånt linken til at lave en ny maske. Så har jeg igen en pind, hvor at jeg ikke har lavet udtagninger, fordi jeg har lavet udtagninger på hver anden pind i det her arbejde. Så kommer der igen en, hvor jeg har lavet en lænkeudtagning. Så det er altså den her lille, igen, jeg skal ind og have fat i. Sådan der. Så har jeg en pind uden udtagninger. Og igen har jeg den her, hvor der kommer en ny maske op her, hvor jeg skal ind her.
sådan der, og igen en uden her.